Velkommen til. I Danmark lider rigtig mange mennesker af hovedpine, og det betyder hver eneste dag, at folk melder sig enten syg fra arbejde eller generelt har lavere livskvalitet. Og det er også klart, fordi når man har ondt i hovedet, så føles det virkelig bare som om, man er fanget i sit eget hoved, og det er rigtig svært at fokusere på andre ting, når man går og dunker i hovedet, eller man går og har ondt. Derfor er det en god idé enten at søge hjælp hos behandlere eller søge vejledning selv, så du kan lave lidt øvelser eller lave ting og sager derhjemme. Men inden du kommer så langt, er det også en vigtig ting at få bekræftet, om du har tale om en spændingshovedpine, eller om der er migræne, eller om det er en klyngehovedpine, eller om det er noget andet, eller måske noget dybere liggende. Så på den måde er det vigtigt at klassificere din hovedpine, inden at vi begynder at lave for mange ting. I den her video kigger vi lidt nærmere på de forskellige former og de forskellige typer for hovedpine, der er, så det i sidste ende måske kan hjælpe dig til at forstå bedre din hovedpine og hvilken kategori du ligger i. Fordi når du ved, hvilken kategori du ligger i, så er behandlingen også bedre, og det er nemmere at skræddersy, hvad du skal gøre, så du får det bedre. Så følg med i den her video og bliv klogere på hovedpine. Når det kommer til hovedpine, så findes der faktisk rigtig, rigtig mange forskellige typer af hovedpine. Derfor så inddeler man den overordnet set i det, der hedder en primær hovedpine eller en sekundær hovedpine. Og det vi skal prøve nu her, det er at prøve at forklare lidt forskellen og nævne nogle af de allertypiske former for hovedpine, som der findes i både sekundær og primær form. En af de mest typiske, eller den absolut mest hyppige primære hovedpineform, det er det, der hedder en spændingshovedpine. En spændingshovedpine er noget, vi formentlig alle sammen har prøvet på et eller andet tidspunkt i vores liv at have, og det vurderes, at op imod omkring 80% af alle primære hovedpinetyper, det er altså spændingshovedpiner. Det vil sige, det er altså en ting, som mange mennesker lider af, og som er meget typisk i hvert fald i forhold til hovedpinetype. Det der er ved en spændingshovedpine, det der karakteriserer den, det er meget, at det typisk er på begge sider af hovedet. Det vil sige, det er meget både højre og venstre side, og så starter det med spændinger hele vejen fra skulderlågene, og det kan også være skulderbladene involveret, halsen, kæben, ansigtet, rigtig mange forskellige ting. Og den her spændingshovedpine kan sidde lidt forskellige steder. Den kan sidde både bag til omkring baghovedet, altså omkring kraniekanten. Den kan også sidde sådan i panden, og den kan sidde lidt på forskellige måder. Men typisk er det i hvert fald, at den er på begge sider, at der er mange spændinger, og at musklerne føles enormt stramme eller spændte, og det gør virkelig ondt, når man sådan trykker på dem. Så det var i hvert fald spændingshovedpine. Den næstmest hyppige primære hovedpinetype, det er migræne. Og her vurderes det, at det er op til 10-15% måske endda af alle hovedpinetyper, eller alle primære hovedpinetyper i hvert fald, som består af migræne. Migræne er en noget anderledes karakteristik end spændingshovedpine, og en af de vigtigste forskelle, eller en af de måder, du kan kende forskel på derhjemme, det er, at migræne faktisk typisk er kun på den ene side af ansigtet, eller i hvert fald kun på den ene side af hovedet, at hovedpinen ligesom sidder i. Hvor spændingshovedpine, som er på begge sider, så er migræne meget typisk kun på den ene side. Det vil sige, når man begynder at få det, der hedder et migræneanfald, så kan man mærke, at det gør rigtig ondt enten på bag højre øje, eller det starter på højre side, hvor det spænder meget, eller hvor det gør noget i den stil. Fordi spændinger er faktisk egentlig ikke så karakteristisk ved migræne i sig selv. Det er mere ved spændingshovedpiner, men det er meget typisk den her med, at det kun er på den ene side. En anden ting, der kan være karakteriseret ved migræne, det er det, der hedder aura. Det vil sige, det er sådan nogle sorte prikker, man kan få for øjnene, som det er ikke alle med migræne, der får det, så det er ikke ensbetydende, men hvis ikke du får det, så har du ikke migræne. Men der er rigtig mange, som får det her aura, når det er, at de skal til at have et migræneanfald. Og det er typisk en halv time før det starter, hvor de her sorte prikker, de sætter sig på synsfeltet, så man blandt andet ikke må køre bil eller noget i den stil. En migræne er typisk en meget kraftig hovedpine, som varer op til 3 dage. Nogle gange så varer den kun nogle timer. Det kommer meget an på, hvad ens erfaringer er med den. Men når man fx har et migræneanfald, så giver det rigtig god mening at lade være med at lave alt for hård fysisk intensitet, da noget af det kan gøre rigtig ondt, eller noget af det faktisk kan forværre hovedpinen. Så en af de ting, du kan adskille en spændingshovedpine fra migræne på, det er, at det er på den ene side kun. Det er, hvis du får aura, eller hvis du får sorte prikker, som vi kan kalde det. Og så er det, at hvis det bliver markant forværret, hvis du er ude at løbe eller lave noget fysisk aktivt, så er der også en god sandsynlighed for, at du måske har fået dig en migræne.
Den sidste primære hovedpinetype, vi skal kigge på, det er det, der hedder en klyngehovedpine. En klyngehovedpine bliver også kaldt Hortons hovedpine eller en klosterhovedpine i forskellige sprog. Den er meget sjælden, og den rammer primært mænd. Og det, som den egentlig er karakteriseret ved, det er for det første dens ekstremt intensive form. Det betyder, at når man har, eller hvis man er diagnostiseret med en klyngehovedpine, så kan man mærke de her klynger eller de her etaper, der kommer af hovedpine, som ekstremt intens. Det har også fået nogle folk til at kalde den en selvmordshovedpine, fordi det simpelthen er så voldsomt, når det er der. Det kommer meget i nogle perioder, det vil sige, det kan vare op til 90 minutter faktisk, hvor man får sådan nogle etaper af især borende smerter bag det ene øje. Og det gør også, at nogle gange så kan øje og næse løbe i vand, fordi det simpelthen er så skarpe smerter, som der kommer. Og det betyder også, at man er meget ængstelig i den periode, eller typisk, så vil man have problemer med at falde til ro, eller i hvert fald at falde i søvn efterfølgende. En klyngehovedpine kan med fordel medicineres med det samme, som man gør til migræne, og det er typisk det, man kalder sumatriptaner, som man i hvert fald bruger til migræne. Det er ikke altid, det virker, og årsagen til klyngehovedpine er også svær at sige, fordi den er dybest set ofte ukendt, men vi ved i hvert fald bare, at det er mænd, der primært får den. Og det er også typisk på den ene side, så nogle gange kan man forledes til at tro, at migræne og klyngehovedpine er det samme. Det er, hvor forskellen er blandt andet, det er migræne, der får man typisk kvalme eller kaster op, hvor ved en klyngehovedpine, der er det meget mere intensive smerter. Selvfølgelig kan smerterne ved migræne også være intenst, men det kommer i sådan rigtig korte tog nærmest, eller etaper af skarpe smerter og brugerne hovedpine, som sidder i hvert fald bag det ene øje. Så igen, det er vigtigt at se her, hvis du skal vide, hvilken hovedpine du har. Du kan prøve at sammenligne, om du er enten en spændingshovedpine, en migræne eller en klyngehovedpine. Det er i hvert fald de typiske. Hvis der ikke er nogen af de her kasser, du føler, du falder ind i, så giver det mening at snakke med din læge, så du kan komme til videre udredning. Sekundære hovedpinetyper står for lige under 2% af alle hovedpinetyper, der findes. Og det betyder altså, at de her sekundære hovedpinetyper, som vi kommer til at gennemgå nu her, er yderst sjældne på den måde. Generelt set, når man kalder det en sekundær hovedpine, så betyder det, at det er fordi hovedpine er sekundær til noget andet. Og når vi mener noget andet, så mener vi noget, som er væsentligt farligere, det vil sige, hvis du har for eksempel cancer i hovedet, eller noget i den stil, som gør, at du får en hovedpine, fordi der sidder en tumor og trykker et sted, som ikke skal trykke, eller noget i den stil. Det vil sige, at der er hovedpine mere et symptom på noget andet, der er helt, helt galt. Hvor ved de primære hovedpinetyper, der er det altså primært hovedpinen, som ligesom er problemet. Og der har man selvfølgelig bare nogle ukendte variabler, som opstår. Og det er årsagen til, at man ikke ved, hvorfor hovedpine er der. Men ved sekundære hovedpinetyper, der kan man ofte sige, hvorfor hovedpine er der, og at det netop kommer på baggrund af noget forholdsvis voldsomt. Det vil sige, at det kan være cancer, det kan være noget andet rumopfyldende. Der er også mulighed for, hvis du har fået et slag for eksempel, når du oplever en tordenskralds hovedpine, så skal du for det første kontakte din læge med det samme, fordi der kan være tale om en blødning i måske mellem vores hjernehinder eller noget i den stil. Og det er altså karakteriseret meget ved nogle pludselige og helt sindssyge hovedpiner, som man får. Så hvis du ikke har en historik med skarpe hovedpiner eller noget i den stil, så vil det altid give rigtig god mening at kontakte din læge, hvis du pludselig mærker, at det går helt amok, når du, uden at du egentlig har gjort noget eller noget i den stil. Men det står altså igen for under 2% af alle hovedpinetyper, så de her sekundære hovedpiner, som ligesom kan være tilfældet, dem skal du kigge efter, hvis du fx ikke er vant til at have hovedpiner pludselig som lyn fra en klar himmel får en skarp hovedpine, så skal du være opmærksom på, om det kan være en sekundær hovedpinetype. Du skal også være opmærksom på det, hvis du kan mærke, at der er andre ting, som pludselig føles mærkeligt. Det vil sige, hvis du har svært ved at se bag det ene øje, hvis du har svært ved at se med det ene øje, så kan det skyldes, at der måske er noget rumopfyldende, der trykker på næven bag ved øjet for eksempel. Eller hvis du kan mærke, at der er noget motorisk, som du har problemer med lige pludselig, altså at du ikke kan bevæge din hånd, eller at det summer ud i din arm eller noget i den stil, så skal vi igen være opmærksom på, kan der være tale om andre lidelser, som gør, at du får hovedpine, og derfor skal det undersøges yderligere. Jeg håber, at den her video har kunne hjælpe dig en lille smule til den hovedpine, du oplever, og i hvert fald blive klogere på den hovedpine, som du har. I sidste ende, så er de første skridt, der er de vigtigste at tage, det er at finde ud af, hvad er det for en type hovedpine, du har. Og så herefter kan du gå lidt i dybden med de tips og nogle af de øvelser og tricks, som vi lavede her ellers i videoen.
Det er vigtigt at sige, at der er selvfølgelig ikke one size fits all. Det betyder, at det ikke er meget nemt at sige, at du skal bare gøre sådan her, så går din hovedpine væk. Fordi nogle gange, når smerter og hovedpine blandt andet har været der i rigtig lang tid, så er det en lille smule mere bøvlet, eller så kan det være en lille smule mere svært at vende kroppen ud af hovedpine igen. Det kan sagtens lade sig gøre, men det vigtige er bare, at man går stille og roligt frem og prøver an, sådan, hvordan det føles og hvordan det opleves. Så det vigtigste er bare, at når du laver øvelserne, eller hvis du går i krig med øvelserne, du skal både være okay, mens du gør det, men du skal også bemærke dagen efter, om du så får en kæmpe hovedpine af det eller noget i den stil. Fordi det er ofte et udtryk for, hvor hårdt det har været, eller hvor kraftigt det har føltes for din krop, det du har lavet enten dagen før eller på dagen. Så sørg for at holde godt øje med, hvordan din krop ligesom reagerer, så du hele tiden kan skrue op og ned for, hvor meget du laver. Til sidst vil jeg egentlig bare sige, at hvis du godt kan lide den her gratis viden, eller ligesom få en masse gratis viden, så vil jeg klart anbefale dig at følge vores podcast Smertefri Hverdag, hvor vi med 2 ugers mellemrum hele tiden tager fat i et nyt emne. Og det er alt sammen relateret til din hverdag, så vi er sikre på, at du kan gøre, hvad du nu skal i forskellige sammenhænge, for at du får det bedre, for at du forebygger smerter. Det er ikke kun relateret til hovedpine, men det er relateret til alle mulige former for smerter. Så følg den i alle steder, hvor du downloader dine podcasts, og blive klogere på dine smerter i dag. Hvis du har hovedpine, så vil jeg egentlig bare sige til sidst, at jeg ønsker dig alt god bedring, og har du brug for det, så kan du altid kontakte os på 60 73 90 10.